Velkommen til Lasse Lund Larsens YouTube. Jeg elsker at spille LOL sammen med mit nye hold. De voksne tror, at det er for sjov. Min mor vil ikke give mig lov, for det er et spil. Det er det, jeg vil. Det er det, jeg lever for. Forstår det nu, er lige nu. Jeg gider ikke høre på jeres brok, for jeg er en spiller sammen med mine venner, og min mor skal ikke bestemme. For jeg er en vinder, og pigerne kan lide mig. Jeg gamer der en nat, når jeg er så besat. Jeg er en spiller sammen med mine venner, og min mor skal ikke bestemme. For jeg er en vinder, pigerne kan lide mig, jeg gamer der en nat, når jeg er så besat. CSGO, prøv jeg forklare til min gamle oldefar. I prøver at sende mig udenfor. Har ikke været ude det sidste år. For det er mit spil. Det er det, jeg vil. Det er det, jeg lever for. Forstår du nu? Er lige nu? Jeg gider ikke høre på jeres sprog. For jeg er en spiller sammen med mine venner. Og min mor skal ikke bestemme, hvor meget jeg skal game. For jeg vinder. Pigerne kan lide mig. Jeg gamer der nat. Jeg er så besat. Jeg er en spiller sammen med mine venner. Og min mor skal ikke bestemme, hvor meget jeg skal game. For jeg er en vinder, og pigerne kan lide mig. Jeg gamer dag og nat. Jeg er så besat. Ja, hvordan synes du, jeg klarede den?